Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne støvle fra Bilby. Her er vi færdig en rigtig flot støvlet, lavet i det lækreste gedeskin. Rigtig, rigtig lækkert, og den er den her flotte, mørkebrune farve, der chancerer lidt hele vejen rundt. Støvlen her har en markant lynlås her på ydersiden, som giver en god, lidt rå detalje til støvlen. Fin lille rund snude, der rummer godt her over bristen og i bredden. Og så har en relativt nem at gå på, god bred. Og så er der en blød og fleksibel så under forfoden. Så vi lige kigger inden i støvlen, kan vi se, at alt indvendigt er dejligt blødt skin. Så det er jo altså en super støvle at have på os indendør. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.